fejl på læreren også, det kan man jo ikke sige, man kan jo ikke sige, det kan også på en men kan møde, altså de tur, der kører på den, så får man. Næste vi har fået på banen, det er start nummer 10, Maria Werner på Aquador. Start nummer 11, Eva Ursins på Aristoteles Alphavadset, byder sig klar. Og Aquador er en brun hoppe, som er efter Alicante og Aston. Den er oprettet af Lars Peder. Så det er jo mest for sur. Han har jo også den der gymnastik. Den der vinst. Kommer op ret hurtigt. Det var bare et skarpt hund. Ej. Det er ikke, men den er også høj her, ikke? Det var lidt, jeg synes, det var lidt skarpt. Men det var hendes valg, og det er sådan noget, det er utroligt med til sjældent. Sådan er det. Nej, den kopi, det var lige godt, hvad vi var inde, så kommer nogen. Hvad koster det? Det er kommet sådan nogen gange, så er det mange gange. Og vi har været sådan noget. Ja, det er. Og Maria Werner og Aquador sluttede med en tid på 79,62 og med en samlet karakter på 7,6.